Okay, jeg har helt lyst til at pusse med en molotov for den tank, efter du nævnte det. 500 ja, pis på sidste gang, der brændte jeg mig selv af. Ej, 500 pose, det kan vi sagtens arrangere. Yes. Bro, hvor meget kan man få for sådan 17.000? Ej, regnemaskiner sådan noget. Men altså, jeg har lige præcis 600, du kan købe. 680, så det vil sige 650. Kan okay, jeg faktisk ikke, i stedet for at købe 500, kan jeg så ikke købe 700? Jo, vi skal bare have det total amount, og så finder vi det frem til, at sende jer en GPS. Hold da kæft. Og så de 150, det er 3.250. Hvad er det for en kasket, man kan få fat i? Man kan få fat i sådan en hel masse forskellige, der står haters på. Fedt. Du kan se, Jeff, er det ikke en haters kasket, du har på? Jo, det er det. Ej, så kan du bruge dem til at vende begge veje, sådan en rigtig gangster. Jep, perfekt. Du ved, hvad jeg drenger ind, henter bare i bagagerummet der. Så skal du sejt ud. Jeffer, prøv lige at tage afstand. Jeg tror ikke, den kan... Okay, den kunne godt eksplodere. Jeg var lidt i tvivl om, den kunne. Det kunne den. Det er ret at vide, hvis der står nogen derinde, de er mange. Nå, jeg tror, vi skulle lave det her, men nej, det venter vi med. Åh, okay, jeg går med, vi skal gøre det nu. Altså, politiet, de burde ikke kunne høre, når man skyder med lyd dem. Men man ved aldrig, om der er nogen, der har set det jo. Okay. Ah, hvordan er det, du kører? Godt svar igen. Ah, super godt. Vil du gentage det? Ah, vil du gentage det? Det var så lidt. Du kan cykle. Nå jo. Walking around the Christmas tree and the happy Halloween. Nej! Jeg troede hele tiden, det hedder Anna Happy Heart Attack. Men det er ikke så happy. Det vil give god mening. Jeg lige skudt en mand for, at du kan få en cykel, så løber du kraftigt mod en cykel. Jamen, jeg synes, det var manden, der var sjov. Ah, okay. Jeg henter nogle flere bønner. Det... Jeg skal have lavet nogle flere bønner. Jeg kan ikke... Kan ikke holde balancen på den. Ej, den er nok låst. Kom her. Ja, der er politi lige derovre. Den laver de her. Hvad så? Har du slået det? Nej. Nej, det ved jeg sgu ikke så. Jefferson, han kørte bare ind i væggen derovre, så vi tilkaldte lige min mekaniker. Det var ikke så god. Ej. Altså, bilen den kan altså godt køre, men hvis vi kører videre, så... Vi tør ikke. Ja. Det er jo det at være stok sådan et sted her, det går sgu ikke. Ej, altså, vi har godt nok lånt hans cykel, det vil jeg godt indrømme. Men det var fordi, han lå deroppe i forvejen. Nå, men det er bare så, vi får nogle meldinger om vold. Om vold? Ja, du har ved, vi når man ikke slår hinanden. Noget vold? Har du slået ham? Nej, det tror jeg da ikke. Nej, okay. Ja, det ved jeg du sgu ikke. Lad du mærke til, at jeg ramte ham? Det... Altså, det... Han lå nede, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu ikke. Han lå der bare jo. Jamen, jeg har ikke nogen beviser, så jeg kan slet ikke gøre noget alligevel. Ej, du kunne måske ringe efter en læge. Ja, lige præcis. Det har vi faktisk glemt at gøre. Hold det kæft, hvor blev du af? Jamen, jeg piller lige lidt hernede ved pedalerne. Hold, du er godt nok smidig. Ej, ja. Hvad hedder du? Oliver. Goddag, Oliver. Hvor gammel er du? Jeg er 29. Nå. Ah, okay. Oh, oh. Ej. For helvede, Jesper. Og de nye låssystemer, de er altså bare top notch, selvom jeg har både holden dernede. De kører bare som nøgle i en nysmurt lås. Det lyder frækt. Yep. En nysmurt mås. Også det! Wow! Nej, jo! Ah, det var den bil. Det var hans skyld, ham der kom kørende. Hvad? Ej, Jeffer. Hvorfor sidder du hele til skoven? Det gør jeg sgu da heller ikke. Eller, ej, de kommer til dig på! Gør jeg det? Åh oh, ja, det gør jeg sgu da. Monitor. Det var ikke meningen. Ej, det er, du startede en skovbrand. Fuck, men du har ret. Man taber dem der hele tiden. Jamen, det er flot. Ja. Der skete så det i går, som der ikke måtte ske. Som I kan se, jeg har fængselstøj på. Og jeg fik det fucking ikke optaget, mand. Ej, jeg er super på mig selv, mand. Jeg kom i fængsel. Der var en, der skulle købe coke. Og jeg går ud fra, han snitchede. Jeg ved det ikke helt. Men i hvert fald, da han skulle købe coke, der kom hele fucking politistyrken. Og det var nede ved haters. Det var måske dumt at sælge dernede.
Jesper, han mistede 2 guns. Jeg mistede bare det der stykke af coke og noget coke-pulver. Og så fik jeg fucking en bøde på 90.000. Så jeg bliver så nødt til at... Skal jeg snakke med ham der, som måske snitchede? Jeg er ikke sikker. Jesper og mig, vi kom fandme i fængsel i går. Hvad for? Hvad fanden er lavet? Men det er mig ikke. Skulle sælge coke. Hvordan fanden blev du taget for det? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg skulle sælge til en, der hedder Morfø Luffe noget. Ja. Og så, da, så han siger, jamen, jeg kommer om 5 minutter. Det skriver han. Og så går der bare 20 minutter. Så dukker han op. Og så lige pludselig, så står der bare 10 millioner politimænd. Du skulle da i det mindste have skiftet tøj. Jeg skulle da lige vågne. Nå, for hende. Kom ud, eller hvad? Vi laver den der Steam-mission, og så bagefter så kører vi et race om, hvem der skal have tingene i. Ja, det er en lorteplan. Nej. Så skal vi bare spille terninger, eller hvad? Nej, så kører vi race. Nej, jeg vil også gerne køre race. Ja. Det men sgu da ikke om de ting, ja, det er, er du idiot? Det er race, hvad er det for noget? Ja, der er åbenbart den nye måde, man kan lægge ruter på at køre race. Prøv at tænke på at lave Steam-mission, jeg bliver tænke på at lave GPS-system noget med. Hvor alle sammen tid på ting. Jeg skal altså lige finde en bil, så kører jeg lige ned til Hader, så sælger. Ej, det er for sjov. Det er for sjov. Tak. Ej, nu stopper du. Skal du med igen, Jeff, eller fortsætter du med at stjæle biler? Hvor kører I hen af? Jamen, vi skal rundt og lede efter stier. Ja, men hvorhen? Altså nede i byen? Ja, det er planen, vi skal lige øst på først. Jamen, så bliver jeg med. Jamen, du fik ikke taget nogen gun til at være, Jeff? Nej. Det bliver så frækt, når du snakker samtidig som mig, Buller. Hvad? Sagde du, det var frækt? Og Bag, der sagde noget. Bag snakker jeg hele tiden, jo. Han er så bagklog. Ja, det har han taget med. Hold kæft, det han har været i dag. Okay, det er, du skulle have gjort sådan her, og du skulle have gjort sådan her. Og så ligger jeg mig ned og sover imens. Hvem fanden sælger også en, der hedder Muffes, hvis på den navn? Hvis han har gjort det 100 gange, så er det jo lidt svært at vide, om der skulle være noget lige pludselig. Og hvordan ser Muffe ud egentlig? Han er sådan en lille tyk. Eller ikke lille, han er tyk. Og så har han sådan noget krullet hår. Han er sådan speciel ligesom mig. Ja. Okay. Altså, han er ikke kineser. Nej. Men han er sådan grim, ligesom Baum. Ja. Nå ja, vi kan også godt kalde det specielt, for det lyder lidt mere... Ja. Du ser lidt speciel ud. Tør inden en dæk, og så kidnær, hvad der så skærer dit lort over skægge af. Ej, det gør du fandme ikke. Skærer jeg sgu lige dit hoved af, det er helt sikkert. Det vil ned og gøre mig skaldet. Ja, det kunne vi da godt. Det er sikkert klæde dig i stedet for det der læbe over der. Mit hår, det er sgu da 20 gange federe end dit. Hvad fanden er det? Hvad kender du overhovedet dit, altså? Fremragende. Flot. Skønt. Kæmpe dejligt. Messy penis. Ja. Hvorfor er Kim så sur i dag? Det ved jeg sgu ikke. Nå, okay. Det er sjovt, du siger Kim. Det hedder de alle sammen. Ja, det er det. Skal vi ind og besøge ham? Jeg har ikke noget våben, mand. Slap nu af, det var en joke, altså han er herinde. Åh, helvede. Bare lige se, om I var klar på at redde Bag, altså. Det kan godt være, I bare havde kørt videre. Og så ikke fået ham, altså. Han har været så pisse irriterende her på tiden. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg er så irriterende her på tiden. De her hovedlæn, eller hvad fanden det er, du har på sæderne. Jeg er glad for, at de er bløde. Nakkestøtterne? Ja. De er sgu da ikke bløde, altså. Det er de sgu da. Jeg slår hovedet ind i dem hele tiden. Åh. Har du overhovedet en nakkepude, altså? Nej, men... Foran? Ja. Okay. Slå næsen lige ind i. Ja. Jeg kan godt se. Må være rart. Det er sgu da din fætter, bare. Må jeg godt slå din fætter ihjel? Det er det eneste, jeg peter, der skal være her i byen alligevel. Jeg udrydder min egen race. Du vil slet ikke have nogen, der ligner dig. Ja, præcis. Ja, det er lidt skræmmende. Men så er vi der... Home safe. Alle os, der ikke ser specielle ud, kan man sige. Os, der er kønne. Hvorfor er lidt som om Jeff, han sidder og står og griner lige nu? Det ved jeg ikke. Jeg har lidt det sådan, at Jeff han ikke siger noget, så det bliver en griner. Så det er sådan en meget stille grin, ja. Indvendigt. Det er sådan en psykopat grin. Ja. Jeg kan sådan se på ham, om han har det godt eller ej. Det er fordi, jeg sad for at lukke munden. Det er sådan... Hvad er der biler hernede? Det ved jeg sgu ikke.
Hvad fanden laver de? Vi skal hele vejen til Polito, altså. Hvad fanden? De er jo psykopater. Kan I ikke sætte mig af i en eller anden bil, der er låst op? Hvad skal du finde, Jeff? Jeg skal finde Massacro, men det er lige meget. Jeg skal bare hen til en af mine biler. Vil du lave noget? Det kommer an på, hvad det er. Skal jeg pille ved dig? Nej, det er nok det sidste, du skal. Nå, men jeg vil også bare lige se, hvis jeg skulle det, så vil jeg ikke. Kør biler, hvis du vil det. Det er lidt nemmere, hvis man er to. Jamen, lad os gøre det. Nej, jeg skal bare fucking købe nogle af de der lockpicks. Du kan godt midlertid låne under mig, inden du henter dem. Jeg kan ikke lide at låne. Så kan du vel betale for dem? Ja. Den er cool, den her. Jo, det er red bitch, altså. Jeg skal bare finde Massacro, men jeg fandt en, men der er ingen låspicks. Ja, værsgo. Tak, du er så sød. 2.500. Hvad siger du? 2.500. Ja. Men du får dem i viden. Han. Oh! Holy shit, det var tæt på. Åh, oh, det var tæt på, mand. Hvad var det der? Dum, han kom hurtigt, altså. Han kan da ikke bare køre der, altså bare køre sned, altså. Hvordan ja, var det ikke sådan en? Det var bag os. Det var en Massacro. Ja, det er ikke engang løgn, faktisk. Hold øje med den. Den må ikke svinde. Hvad er den her? Ja. Er det Massacro? Ja. Det er vildt, altså. Hun er en fucking bitch, den der. What the fuck? Oh yeah. Kan vi bare køre ned og lede? Wow. Hvad? Vi kan lige så godt køre ned og lede. Ja, det kan vi også. Hvad laver du altså? Ej. Du holdt sgu da lige. Du kan ikke bare bremse. Jeg gør det heller ikke altså. Jeg tror det er sgu bare dig der spillede op, din kraftidiot. Fuck man, det er så sjovt ud. Der kom bare en flyvende kineser. Ej, det er ked af bare. Du lavede de der vindmøller i luften. Det er satme ked af. Det var faktisk ikke så ondt, som jeg havde troet, det der. Hvad skal du have? En Yuga. Hvad finder det? Den der varevogn. En varevogn? Ja. Hvor finder den, vi har plads i mange af dem? Der er ja. Nogen nede på Grove Street, ved jeg. Der er også nogen nede ved casinoet. Okay. Var det den der, der kan... Den der blå varevogn? Nej, nej, det er bare... Bare sådan en almindelig klam varevogn. Ja, varevogn der. Er det sådan en? Nej, det er ikke sådan en. Den har for lang næse, den der. For lang næse? Ja. Det er sgu ikke så lang. Basic Casino, skal vi også finde dit. Vi tager den her, den er fucking god at købe. Hvad kæft, jeg er blevet god til det her, Jeff. Du er pro nu. Du er først med at prøve at køre en bil. Hvad for en bag? En Astrope. Høj, er det bag? Det er lort, vi har alligevel ikke købe. Ej, det vil du. Nej. Jax, vær stille. Okay. Jeg vil gerne prøve den, Sofus. Hvornår får han så spændt? Med det samme, selvfølgelig. Men det var også noget sjovt, vi begyndte at tage depositum på 10.000, så det kan vi gøre op til. Nu skal jeg jo have den tilbage. Fuck dig, Sofus. Den der var idræn, hvorfor jeg... Hvad er der med jer? Folk i den her bil bare hoppe ind i folks biler, altså. Hvad skidt det her? Ja, det er fordi, jeg vil gerne med Bauer IF. Ja, du vil gerne med mig. Bauer IF? Jeg kunne mærke på Jeff i hans øjne, der sagde han, jeg skulle komme med. Mhm. I hans øjne. Jeg kan se hans øjne. Det skal ikke være med til det her, det skal ikke være en del af overhovedet. Jo. Hvad skal jeg finde med? Jo! Øj, det var det der, var det ikke? En Astrope. Det var ikke sådan en, var det? Nå, se lige til, hvis vi finder en kroket. Nej, det er ikke en Astrope. Se lige til, hvis vi finder en Yuga. Okay. Man drejer til det. Au! Pakket arm. Vi skal ikke finde en ny bil, tænker jeg. Ja, jamen det er fint, der er en parkeringsplads lige her til højre. Det kan du have ret i. Jo. Hvordan ser du turbo? Jeg skal lige ud. Ja, det skal du. God tur. Venstre. Og slap af, så. Det er det, det skulle det høje. Au! Er du helt sikker på, at din hat skal køre? Yep. Venstre. Ja, højre. Kør nu højre. Ja, tak. Og så er der en parkeringsplads her også. Ja, så venstre nu. Lige præcis. Der er min. Ja. Ui, der er næste rope! Der var jeg, så behøver du at råbe ind i øret af mig, altså! Ja, det gør jeg det. Okay. Ja, det kan du glemme. Det er meget sidde. Det er et trick, du lavede der, hva'? Ja, jeg er hurtigt.
Jeg fik kræftet ved dine sko alt med lige hovedet, altså. Fedt. Du skulle ind der. Du skulle ind der. Jeg tænker, hvad fanden er det laver, altså. Så. Har du aldrig prøvet det før, eller? Har du heller aldrig prøvet det før, Jax? Jo, de her, det har jeg prøvet. Skulle det der, jeg skal have stoppet den, Jax, stop den. Nej, det er heller ikke den, jeg skal. Du falder helt. Det er sjovt, eller hvad, Jeff? Jeg skulle pisse i næsten. Jeg kan ikke få lov til at komme ind i den for kortslutten. Du har en pik i øret. Det kunne du godt tænke dig, Vodjax. Nej, det kunne jeg finde, Mik. Sofus, der er en S-drope. Der er en S-drope. Tjolo. Hej, Sofus, det er altså ikke din S-drope, det er altså bounce. Det er min, altså. Du kan godt lade være, altså. Hvorfor er du ikke kriminel, altså? Glem det. Au. Så, åbn døren, åbn døren. Må ikke slå på den gamle mand. Ej, Henk. Det er mig, Henk, nej, gør det er Mian. Gå så væk, bare. Nej, det er Mian. For helvede. Nej, det er Mian. Gå væk, bare. Du er vist, det er Mian. Nej, det er Mian. Mian? Det er Mian. Så er på forsædet, altså. Ha. Ej, bare. Bare er gammel. Vil du lige have en molotov? Nej. Nej. Jeg får du molotov? Nej, politiet tog dem. Hvorfor er det, jeg gjorde fucking sofas kriminel, altså? Det er sgu da sørgeligt næsten. Ej, I må ikke komme for handler. Det tjener han sgu da masser af penge på. Han tjener kassen på at være bilforhandler, altså. Jamen altså, så dyrt dårligt, altså. Jax, flyt dig. Du skal ikke køre ind i vores bil. Nej, du skal ikke. Hallo? Hvad laver I, altså? Jeg ved ikke, hvad I lever. Så er det, han stjæler min fucking Astro. Ja, det får man ud af at stjæle næste robe lige fra næsen af bag. Yep. Fuck systemet. Hvad? Au! Au! Er det ikke sådan en, jeg skal? Det er sådan en, jeg skal have! For helvede, en yoga. Okay. Åh, oh, der. Jeg kan slappe af, mand. Det er det, jeg skal lige.